Goddag, mit navn er Anders. Velkommen til debatprogrammet. I dag har vi 2 gæster med, som så skal debattere om institutioner. Erik Poulsen og Daniel Landmand. Erik, hvad er det, du synes, der kan med institutioner? Jo, jeg synes altså bare ikke, det er godt. Jeg synes, det er bedre, at børnene de er hjemme hos deres forældre, hvor de kan mærke deres forældres kærlighed i længere tid. Og der kan også opstå en masse problemer der i institutionen med, at mellem de børn, ikke? Og de kan jo komme på forskellige kulturer, det synes jeg bare ikke er en særlig god ting. Og så er det bedre, at forældrene er der til at holde opsyn over børnene, så der ikke sker nogen fejl. Og det synes jeg bare derfor, at vi ikke burde have børnene der. Jeg synes, det vil det bare ikke. Og længere tid hjemme hos forældrene, og det synes jeg bare er bedst. Ja, det er meget interessant. Og så er der også din mening, Daniel Landmand. Det er jeg så meget uenig med. Jeg synes, at børn de burde være i institutioner fra alderen fra 4 til 6 år, indtil de så selvfølgelig kommer i skole. Fordi at jeg mener, at børn de burde lære sådan, at det ikke kun er en forælder, der skiller en ud, så det ikke bliver et chok for dem, når de kommer i skole. Og de burde også, jeg synes også, de burde lære andre børn at kende, og de udfordringer, der er. Hvis vi sætter børnene i børnehave, når de ikke rigtig har følt forældres kærlighed godt nok, det kan påvirke børnene mere, end man regner med. Fordi opvæksten og opdragelsen er det mest vigtige, når det kommer til børn. Og så, når de er så små, så er det det, de husker mest. Og hvis man laver børn for 2 forskellige voksne, så kommer de til at have det sværere, når ens forældre måske har en anden tankegang, eller noget lignende. Og så kan det måske få det til at være børnene lidt mere oprørske. Og så når de kommer ud og er voksne, så kan det være, at de har 2 idéer om, hvordan tingene fungerer. Sådan fungerer det jo overhovedet ikke i børns hoveder. Børn fortæller det som forældre om alt, hvad de har lavet i dagligdagen. Fordi at børn er jo nogle små, søde snakkehoveder. Og hvis der er noget, som er så oprørsk, så vil forældrene nok også lægge mærke til det i børnenes adfærd. Og bare fordi, at de hører noget, det gør det jo ikke, at de bliver oprørske. Jamen, børn kan også have mange dårlige oplevelser i børnehaven. Som for eksempel, at der er nogen, som ikke behandler dem ordentligt. Og pædagoger jo ikke har øjne i nakken med. Så de kan jo ikke se, hvad der sker. Og der kan ske mange dårlige oplevelser for børnene. Og det kan også være lidt dårligt for forældrene, når de ikke ved det. Og så kan det føre til lidt en opdragelse, hvor børnene de holder lidt hemmeligheder for forældrene. Ikke fortæller alt, hvad der sker. Og det er ikke særlig god ting. Derfor, synes jeg bare ikke er en god ting. Det er vigtigt, at børn lærer at takle tingene i deres dagligdag. Og det udruster dem også til, når de kommer i skole. Og børn kan jo også godt have det sjovt i børnehaver. Det er jo ikke bare ren krig og kaos. Og de får sådan en masse venner i forhold til derhjemme, for der er der sådan ikke nær så mange børn. For en børnehave, der er jo sådan cirka kun børn. Derfor synes jeg, at en børnehave er bedre. Små kan børn ikke takle ting så godt. Og nogle af børn har brug for mere opmærksomhed end andre. Og det kan gøre dem meget triste. Og så kan de vende sig til ting som for eksempel maden og nye rutiner. Hvilket, det kan være både godt og dårligt. Men alt i alt, så synes jeg virkelig bare ikke, at det er noget, der skal ske. Ting så hårdt. Og hvis børn laver fejl, så bliver de bare klogere på dem. Og hvis børn har venner og pædagoger rundt omkring den hele tiden, så er det jo ikke sådan så stort et problem, det der med at få opmærksomhed. Og det er også godt for børn at lære os med forskellige slags retter og lære andre kulturer at kende, i stedet for bare at være derhjemme. Jeg tror, vi lukker diskussionen. Tak fordi I kom. Tak for i dag, og have en god aften.